Og så skal Grete slæbe og slide. Nej. Jo. For Hans, han skal fældes op i stor tyk og dejlig. Og så har jeg min fine ovn herovre. Så bager jeg ham i ovnen, og så spiser jeg ham med kanel og sukker på. Det gør hekse. Så, Hans, kom så op med dig, kom så. Skynd dig lidt. Så, kom så her nu. Nej, du skal ikke noget som helst. Du skal ind i buret. Nej, jeg vil da ikke i buret. Jo. Nej. Så. Hvorfor skal jeg nu spæres inde? Det vil jeg da ikke. Jeg skal æde dig. Nej. Og der sad Hans i buret. Og så måtte Grete. Hun måtte i gang med at lave en masse mad. Godt, Grete, kan du så komme i gang? Kom op og lave noget mad. Han skal fældes op ude i buret. Kom så, Grete. Jo, vi kan godt. Jeg kan ikke lave mad til ham nu. Jo, kom så i gang. Jo. Jo. Kan du så komme i gang? Så går jeg lige ud og kigger lidt herude. Så, kom op, mor. I gang. Og en seng efter dig, når du står op, Grete. Altså. Lone! Det er bare Lone. Nej, jeg er lige nødt til at sætte mig her lidt gang. Grete, jeg skal have kaffe. Tak. Så tager jeg mig lige en kop kaffe. Og så går jeg ud og Jeg tager mig lige en kop kaffe. Og så skal jeg ud og mærke, om Hans er blevet stor, tyk og dejlig. Tror I, han er det? Nu har Grete fodret ham op i 14 dage med alle hans livretter. Så skal jeg ud og mærke. Jeg tager lige en kop kaffe. Det er du godt nok god til, Grete, til at lave sådan en lille kaffetår. Nu er jeg vist heller. Jeg tror altså ikke, han blev tyk nok endnu. Jo, jeg går lige ud og mærker. Nå, Hans! Stik en finger ud, Jamen, så jeg kan mærke, om du er blevet fed nok, så jeg kan æde dig. Jamen, jeg sulter sådan. Hold op! Ti stille. Grete har lavet alle dine livretter i 14 dage, og nu er jeg sulten. Mærk selv. Så tynd og så mager. Altså, hvad gør jeg så? Du æder hende med det samme. Nej. Hun lægger det på Nej. Det er bare kylling. Nej, ved I hvad? Jeg får Grete til at tænde op i den store ovn. Ja. Og så skubber jeg Grete ind i ovnen, så spiser jeg hende i stedet for. Og så fylder jeg selv Hans med op, så bliver han stor og tyk og dejlig. Og så æder jeg ham. Søde lille Grete! Kom så! Ved du hvad, Grete? Jeg synes, det er så koldt herinde. Jeg er nødt til at tænde op i den store brændeovn.
Vi kan godt sige os. Ja, så helt ind og helt ud, og så skal vi... Mads, jeg kan ikke Så. Og så var det Pixie, der blev brændt i bålet i stedet for. Vi skynder os op på loftet. Der er en stor kiste med en masse guldmønter. Og så tager vi den hjem til vores mor og far. Vi tager den her med. Ej, så godt. Så tog Hans og Grete alle pengene med hjem til deres mor og far. Så nu har de igen penge til at købe mad og tøj til børnene. Og de blev bare rigtig glade for at se, at Hans og Grete var kommet hjem.